Oh! Oh shit! Hej mere. Hej. Okay, det var ikke lige det, jeg forventede. Hej mere, og velkommen til endnu en episode. Okay, så jeg tror, vi tager tilbage i krig. Eller var det et minde? Jeg kan ikke finde ud af, om det ikke var rigtigt, det vi så i sidste episode. I hvert fald, velkommen til den her episode. Jeg har ikke noget spørgsmål til jer i dag. Eller det har jeg faktisk. Jo, hvad synes I om den her serie? Sig, hvad jeg synes om den. Jeg tror måske, vi lakker mod enden. Jeg er ikke sikker, men måske. Okay, så jeg tror aldrig, vi er taget igennem. Er vi? Det tror jeg ikke. Jeg tror bare, det var noget, han forestillede sig. Men måske, jeg ved ikke. Men jeg har bare skrevet, hvad I synes om serien. Jeg er tilbage. I'm not giving up on Zussman. Tell it to the. Vi er nødt til lige at redeem ham. Det er nødt til at blive redeemed. Altså sådan, blive god nok eller et eller andet. Ej, han, okay. Han drikker også super. Men jeg håber, jeg kunne lide den her serie. Jeg tror ikke, den er færdig. Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om der er en mission efter det her. Nogle gange kunne jeg gå frem og se, hvad næste mission blev. Det kunne jeg ikke med den her. What did you just say to me? Men så meget har jeg ikke spillet. Nå. Okay, han er simpelthen. Ja, okay, kan du? Davis told me, it wasn't your fault. You were only trying to do right by your platoon. Ow. Get out. Get out. Hey, Rudy. I'm not going anywhere. I said get out. God damn it. Kan vi lige få styr på ham? Han virker lidt som en. Hvad er det? Nå. Han er lidt irriterende, den her karakter. Han startede ret fedt, hvor han havde den her sådan lidt. Sådan lidt hardcore, men han havde stadig sådan styr på det. Okay, så vi skal bare holde der. Det er virkelig fedt spil, det forløb. Det føles som en slutning. Undskyld, det er derfor, jeg taler sådan nærmest. Men ja, husk nu altid, og det gælder alle de her ting. Også kommende serier, gamle serier, alt muligt. Jeg læser kommentaren løbende, altså også på de gamle ting. I kan altid komme med feedback. Hvis der er et eller andet, I vil have, at lyden skal være højere, eller kameraet skal være med. Så jeg suger alt feedback til mig. Uh-oh. Then make that mean something. Men de kan jo ikke redde ham der. Jeg forstår ikke, hvordan. Hvad er det? Honorable discharge paper signed by Davis. Hvad betyder det? My ticket home. Nå, så. I could have had everything. Nå, det der med, han kunne være taget hjem. Heroes welcome. My girl in my arms. Hell. Ja, altså, det skete til mening. Men han fortsatte krig. Og det var faktisk meget fedt, den ikke bare gik sådan. Det var mere sådan realistisk papir, det. You must be crazy. Jeg er crazy. Crazy ain't that. Men i hvert fald, jeg lytter til al jeres feedback. Fordi jeg er der mine seere, så selvfølgelig gør jeg det. Jeg laver de her videoer for mig selv. Det er vigtigt at pointere. Fordi jeg godt kan lide at producere videoer og alle de her ting og holde mig på en eller anden måde. Spil færdig. Det er også lidt det. Men også fordi, nu har jeg lavet YouTube i 5 år, før jeg lavede den her kanal også, ikke? Så det er en del sådan itch, en af mine gode venner, Jan, fra. Så jeg spiller min sted også. Jeg taler med ham om det. Åh nej. Ikke tank mission. Nå. Tank missionen bliver det samme. Og han havde det samme match. Så jeg håber måske ikke, at han engang laver noget. Men når man ikke laver det mere. Altså, der er lidt noget fedt med at udkomme. Og få direkte feedback. Og nu når det her er min egen kanal. Jeg skal kigge rundt sådan. Det her er min egen kanal. Det er mit stue. Au. Det er ubehageligt også. Bare sådan tjuk. Det var mærkeligt noget, vi så de her brædder gå i stykker. Jeg ved godt, de blev skudt i stykker, men det var sådan. Ja, men det er mere. Jeg laver det for min egen skyld, men jeg laver det også på en eller anden måde for jeres skyld, jo. Så det er mere. Og plus, at der er ting, man ikke tænker over selv. Altså, jeg synes ikke, at green screen så godt ud i starten. Men jeres feedback var sådan. Fortsæt. Green screen er bedst. Og nu ser det meget bedre ud. Mit webcam havde sådan en. Jeg troede af en eller anden grund, at mit webcam standardindstilling var høj opløsning. Det var det så ikke. Det var super lav opløsning, der optog Battlefront. Så hvis I ser forskellen, der er kæmpe forskel. Og når man har høj opløsning med webcam, skal jeg også meget nemmere at lave green screen. Shit. Åh, det er fedt det her. Okay, hvorfor står de på toppen? Er det der. Hvad? Hej, hvis jeg står heroppe, så kan jeg ramme dem bedre. Det gav ingen mening at stå deroppe. Det var ligesom bare for at give os et eller andet skud på.
ligesom der kommer nogen hjem. Det kan være, at Birgitte kigger forbi den her. Oh, det er mærkeligt. Kan jeg løbe? Jeg løber den her vej. Det kan være, min kæreste kigger forbi den her video, fordi jeg ved, hun er på vej hjem i hvert fald. Oh, shit. Ej, okay, hvis jeg var tysker. Mærkelig ting. Hvis jeg var dem, fjenden her. På en eller anden måde har jeg lidt dårligt ved bare at kalde det tyskere, fordi jeg ved godt... I ved, hvad jeg mener. Måske. Nej, men jeg vil nok ikke løbe ud. Jeg vil måske holde mig i det der tårn, men... Wow. Det er fedt scenarie, det her. Det er sådan, og hvis I har spillet det, der hedder... Okay, der er mange Medal of Honor-spillene, der er ikke så gode, og så er der nogle, der er virkelig gode. Det sidste Medal of Honor-spil, som jeg seriøst godt kunne lide, og som jeg aldrig hører nogen tale om overhovedet, var Medal of Honor Airborne. Hvor du seriøst i hver mission... Jeg ved godt, der er en granat over ved siden af. Men hver mission, der starter du med, bare bliver kastet ned i faldskærm. Og så kan du lande der, hvor du nu vil. Og der er forfærdelige steder at lande, der er gode steder at lande. Men der er en mission... Ah, shit. Der er... hvor du er ved... Jeg tror ikke, de skyder på noget rigtigt, de der oppe. Gør de? Det tror jeg ikke. Jeg tror bare lige sådan selv... Altså, at det pynter. Fuck. Ham der skal lige pille noget af. Nej. Men der er en af dem, hvor det er sådan kæmpe... Jeg tror, det hedder Flag Tower eller sådan noget. Hvad er det? En carbine? Wow, hvad er det her? Hvad er det for en? Den her caravan. Har vi haft den før? Nå, det der er mærkeligt. Vi kører på den her i stedet for. Sådan kæmpe Flag Tower, som ligesom det her. Bare sådan... 10 gange så stort. Kæmpe stort tårn, som man skal angribe. Det spil havde, udover at have nogle virkelig fede scenarier, også en bro og sådan noget. Det er derfor, jeg tænker på det lige nu. Så havde det nogle virkelig fede våben. Jeg har ingen ammunition. Og jeg har ingen måde at tage på. Er det vores favorit? Vi har fået vores favoritvåben. Perfekt. Wow. Nå, det var ilden. det var færdigt. Hvis I kan få fat i det billigt, så tror jeg stadig, det holder. For at være helt ærlig. Tjek ud. Medal of Honor Airborne. Det havde en, også noget med, jo mere du brugte dit våben, jo flere kills du fik med et våben, jo bedre blev det. Så det vil sige, at man kunne godt spille missioner igen og igen. Så det var bare fedt at sådan power ens våben op. Mega fedt scenarie det her. Det kunne godt være det sidste scenarie, jeg spillede. Og jeg ville ikke have noget imod det, det er også lidt det. Wow! Han er selvsikker, ham her. Der er nogen løb op der. Den lyd, der kom der. Shit. Er det noget med? Okay. Nå, jeg skulle stille med, man ligner, når man... Ligner mig. Åh, man kan stå i cover. Fuck, det har jeg slet ikke brugt i det der spil. Nå. Ja, Medal of Honor Airborne. Det var mega sjovt, og nu har jeg mega meget lyst til at spille det. Jeg laver ikke den her serie om til Medal of Honor Airborne serie. Jeg tror ikke, jeg kommer til at spille på kanalen. Ja. Men det var virkelig... Det, der hænger en stol fast i mig. I hvert fald, hvis vi finder et gammelt spil... måske kan jeg finde det. Det må være... Origin, kunne jeg forestille mig, det ville være, hvis noget... Ja... Han er ikke død, vel? Død? Han døde ikke? Vi er to? Overgav sig. Godt nok. Og vi har... Og vi samler også patroner op her. Fedt. Så skal vi bare videre. Der er noget panserfaust her, hvis der er. Hvad ser jeg? Hvad skal jeg? Skal jeg ned? Jeg skal ned igen. Okay. Det gør vi da bare. Ja, slap af. Så ja. Jeg kan høre nogen. Halløj! Min kæreste siger, det er koldt udenfor. Det er det også. Det har været sådan minus 7 grader i dag. Vil du komme ind og kigge? Vil du sige hej? Hvis du uden at vælge greenscreenen. Hvis du lige... Så kigger du ned. Her, der. Du er der. Du er med. Jeg skal nok... Jeg spiller det der færdigt, så... Nå. Det var Birgitte, min kæreste. Så nåede hun også at være med i den her serie. Så. Mega sejt. Også fordi det er sådan, det er ikke et rodet scenarie. Nå, jeg troede lige, det var et våben. Det var en cykel. Jeg kan lige, hvor mange afsnit tager det for mig at tale mig varm, seriøst. Men det kører okay nu, så siger jeg. Hov, hvad? Granater, og vi... Nå, vores... Ping pong! Ding dong!
Okay, det var det forkerte sted, du løb hen der. Han var bare sådan, ej, jeg panikker, jeg løb ud her. Det skulle da nok, jeg gjorde. Mit våben kan flyve. Ej, det er det der igen. Jeg tror, det er, når jeg går i stealth mode. Ej, hvorfor har jeg ikke søgt på det, før jeg begyndte den her serie? Men hvorfor bliver den af? Jeg tror, jeg vil gætte på, det når de ikke kan se mig, eller sådan. Ej, det jeg elsker det her våben. Det er seriøst så godt. Det var... Og så var det andet, jeg havde. Det var den her bar. Den er altså også okay, så vi holder på dem her. Jeg tror, det er et okay setup at køre på. Der er dynamit på siden her. Nå, det er jo de ville sprænge broen. Jeg har slet ikke brugt den der, med kikkerterne nok. Vores crazy buddy, der har den power-up. Oh! Oh, shit! Det var mega fedt, det der. Det var en god lyd også. Jeg er her stadig, mister. Mr. Crazy Person. Okay, vi tager lige barn her. 20 skud, men det er stadig auto, så... Åh, oh, det er fedt det her. Jeg kan rigtig godt lide det her. Det er sejt. Vi har godt nok været meget variation i det her spil. Sådan helt vildt, faktisk. Jeg kunne virkelig godt bruge ammunition, så jeg bare kan... Wow, okay! Nu prøver de bumpen, simpelthen. Hold da kæft. Der er nogen deroppe, ikke? Ej, sad de bare der? Det ligner, der bare sad to fyre der. Okay. Wow, hvad? Nå, det er eksploderet. Health. Okay, nu kan vi godt bruge ham der. Kom så. Marker dem for helvede. Marker dem! Sådan der, nu markerer den. Okay, der burde man måske bruge den her. Men nu har han markeret dem. Det er godt. Og der. Åh, det er vanvittigt brugbart lige nu. Hold kæft, han markerer dem hele vejen hen. Sådan også sygt langt væk. Crazy brugbart lige nu. Jeg tror, det er meningen, vi løber lidt her, ikke? Oh, shit, man. Ham deroppe der. Han skal ned, fordi han har, jeg tror, han har missiler. Eller et eller andet. Hvor er en der? Er jeg usynlig nu? Død han der? Nej. Der er udløbende. Nu kan jeg ikke se dem mere. Nu føler jeg mig blind, det er helt sindssygt. Det var sådan, jeg lige vender mig til det fuldstændigt. Hov, skal jeg... Oh, var det gammel at dræbe min ven der? Wow, shit. Sådan der, han døde, og han eksploderede, ikke? Jeg tror ikke, vi skal tage flammekaster i stedet for den her. Seriøst, det her våben. Jeg vil gerne se en stat på, hvor mange jeg har dræbt med det her. Det må være halvdelen af dem, jeg har dræbt i spillet, der bare har været med den her riffel. Nå. Så jeg kunne signalere til Mortis. Det havde jeg lidt glemt. Var der nogen her? Dammit. Jeg har også lav health lige nu, så hvis jeg får en eller anden i face, så er jeg done in rings. Health. Jeg fik det, den I så, jeg skød på. Godt. Wow, mens han var på vej ned, så fik han skudt ham. Vi løber videre. Men jeg tror også, det er fordi, den her riffle er god. Simpelthen. Fordi det er tyskernes riffle. Når de... Der er mange af soldaterne, der har den her, tror jeg. Så jeg løber automatisk. Nå, det var rod af mennesker, der lå der. Så... Og slap af, mand. Så når jeg løber hen over, så får jeg automatisk deres skud. Det er mere det. Jeg tror også, det er derfor, at det bare kører med den her. Så vildt, som det gør. Hvor det så har også bare uhørt høj... Shit! Det var lidt for meget at være, tak. Hvad? Stadig? Er det ilden eller hvad? Han kan ikke ramme mig der, mand. Nu prøver vi at løbe herop. Oh my god. Fik ham? Ja. Health. Sådan der. Vi mangler stadig. Der er lidt health. Godt. Fedt. Er det også her? Den ved jeg godt, vi har taget en masse skade. Fedt nok, det var godt. Stillede jeg et spørgsmål? Det gjorde jeg. Jeg spurgte, om I synes, det var en god sag. Det er rigtigt. Jeg prøver generelt at stille spørgsmål hver gang. Sådan der. Og jeg skal lige se, hvad havde vi andet? Det andet, vi havde, var...
barn. Fedt. Godt. Baby det bøb. Halløj. Hvor vil du hen? Herover. Hej. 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 Hej, hej. Ej, jeg står meget tæt på dig. Jeg er lige ved at kysse dig. Daniels, Howard. Oh, du kunne også åbne den langsommere, men det er okay. Altså, Buster, så ser det på min hans. Er det her, hvor jeg har de der... Nej, det har jeg ikke. Oh shit, hvad? Skulle jeg ned her? Det synes jeg jo, det han sagde. Wow! Så er vi i trench war på pludselig. Jesus Christ! Okay, her kunne markere dem. Tak. Åh, okay. Igennem røgen endda. Det er vanvittigt brugbart lige nu. Wow. Havde jeg et skud tilbage? Det troede jeg ikke, jeg havde. Og så er vi, hvor vi startede nærmest. Prøv musikken også. Nu kører vi den der musik, som jeg virkelig ikke kunne lide i starten. Okay. Det føles godt nok som sidste mission der, men... Ej, vel? Nej, måske ikke. Du-dun. Er der flere? Wow. Det har vi prøvet før. Det var jeg god til. Nu kommer jeg til at fuck det op. Men stadig. Kom så. Det var der. Og overheating. Man kan ikke ramme den, mand. Fik jeg nogen af dem? Jeg fik noget. Åh, okay, der var en del der. Der bare bunkede sammen. Så der. Der. Slap af. Ah, vi får en del af dem. Får en del af dem. Du kan ikke sige 12 o'clock. Når jeg ikke har noget, altså... Du ved, hvor den peger hen. Så, hvor der? Åh! Åh, det var ikke mig. Uæh, så vi fik hjælp. Jeg kan ikke skyde mere. Kan jeg gå ud? Nej, det kan jeg så ikke. Hallo? Nice. Er det tyskere der? Det var det. Der var en granat der. Bing bong! Åh, det flyder rundt, det her. Nå, en god idé at gå tilbage her. Sådan. Stille og roligt. Reloader lige, mens bomberne falder. Det er også okay. Da-ba-da-ba, shabba-da-ba. Pum, der er en sigte her. Jeg skød min ven. Og så eksploderede hans ansigt. Det var noget. Oh shit, jeg dør nu. Der er stadig masser herude, men der sidder en eller anden her. Ej, hvordan kan jeg ikke ramme ham? Det var da helt utroligt, der. Det gik vildt dårligt. Shit, mand. De... Okay, det kunne jeg ikke gøre noget ved, kunne jeg? Var det en granat? Det tror jeg ikke, det var. Måske er det ikke meningen, at jeg rykker hernede, for at være helt ærlig. Der fløj også en person der. Får jeg så mulighed for at redde ham igen? Ej, jeg fik ham. Okay. Sådan kan det gå. Kom der ind her. Hallo? Altså som om, at vi burde skynde os. Wow! Nå, det var meningen. Tror jeg. Ikke? Wow, hvad sker der? Det er vildt mærkeligt der. Hvad? Okay. Ja. Okay, jeg havde så verdens langsomste våben der, så fik jeg ikke gennem skid af. Det var vildt underligt. Health? Enemy spotted. They're coming out. Everyone stand down. Stand down. Og det er altid noget, han siger det. Jeg troede, han var blevet så sindssygt, han ville skyde dem. Jeg tror, vi havde muligheden for at skyde dem der, hvis vi bare begyndte at affyre. Ja, vi har stadig vores body. Okay. Det var fedt. Det var rigtig fedt, det der. Checkpoint reached. Det vil sige, der sker nok noget mere. The bridge is ours.
Vel. Believe I owe you an apology. You owe me a hell of a lot more than that. Okay. Tvivlede du på ham? Det må have været tidligere sagen måske. Just made history, fellas. First across the line. Okay. What you looking at, Fritz? Slap af. Ikke skyde dem. There are reports of POW camps in the area. Oh. Davis has ordered us to wait for authorization before conducting a sweep. Det kunne være spørgsmål. Hov, nu er han blevet god, man. Oh, han er blevet okay nu. Ej, finder vi vores buddy nu? Finder de koncentrationslejre? De vidste jo ikke. Okay. Mens de kæmpede, i hvert fald en stor del af tiden, der vidste de jo ikke, at koncentrationslejrene fandtes. Så på et eller andet tidspunkt, så fandt man dem til, jeg tror jo mod slutningen af krigen. Epilogue. Vi er færdige med spillet. Velkommen til sidste afsnit. Ja. But one thing's for certain. What I saw will stay with me forever. Ej, spiller vi simpelthen. Survivor said that the other POWs, including Zussman, had been taken to a smaller camp 3 hours east. Shit. Vi tager, det bliver langt afsnit. All I could do was hope he somehow made it. Ja, det vil sige, de stod ind i de første lejre. Det jeg vil ikke afsløre for meget. Band of Brothers. Der er måske noget, der mener. Vi spiller det her. Vi tager det hele. Et sidste langt afsnit. Åh, nej. Ja, forfærdeligt. Jeg tror ikke, vi kommer til at affyre vores våben. Det tror jeg simpelthen ikke. Det her, det er, hvor krigen nærmest er slut. Ej, nej. Åh, det er trist. Ja. Men jeg ved ikke, om han blev taget til en lejr for jøder. Okay, nu har vi et forfærdeligt kamera igen. Papirer? Det er stadig brændende. De måske have just left. Der er barrikader over der. Okay. Jeg tror, det er meningen, vi fortsætter. Tror. Ja, spørgsmålet er, om han blev taget til en lejr, en reel arbejdslejr, eller en, er det meningen, vi gik den her vej, eller hvad? Jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvad vi skulle. Jeg ved i hvert fald, at kameraet stadig er for. Okay, vi skulle vente på vores buddy der, til at åbne døren. Ej, vi stod der super deprimeret, tydeligvis. Og han har fotografierbrætter med, så han kommer til at tage nogle billeder her. Ja. Wow. Åh, oh, freaky afslutning vi får her. Wow. Ej, vores ven er død. Det er han. Vi finder ham død i en bunke eller et eller andet. Gør vi ikke? Hvad er det, der ligger der? Er det bare. Okay, det er bare klude, trods alt. Jeg har fornemmelsen af, at det her pludselig tager en rigtig grim drejning, som det gør nu. The Nazis had murdered our boys in cold blood. Ja. Wow, sikke en finale. I'm guessing they made an example out of them. Super duper. Nu er begyndt at ligge døde mennesker. Ej. Jeg vidste ikke, spillet var slut. Ja. They slaughtered the weakest. Anyone that was slowing them down. Daniels, over here. Oh nej. Finder vi vores buddy? Daniels, you gotta see this. Ikke på den der sådan. Tjek lige det her ud, vel? That's where they must have marched down. And that's where we're going. I wouldn't get your hopes up, Corporal. Hope. I made a promise to Zussman. We'll find him. I just can't guarantee. De er forladt. Det vil sige, vi har en chance for måske at redde ham. Det tror jeg simpelthen kommer til at ske. Wow. Det er en cutscene, det her. Everything's coming full circle. Okay, so all I've done, all I wish I'd done,
It's like my whole life is leading to this moment. We need to head home, baby brother. Okay, så... Kommer vi til at afføre sådan et sidste skud? Det sætter nerverne lidt udenpå for mig. Døde han der? Gjorde han det? Vi har ikke set slutningen på det der. Nej, han mistede sin bror dengang. Så det der, han drømte om. Ej. Ja, fordi vi havde den der idé om, at han... Så det var virkelig et drømmescenarie, at han var hjemme hos sin kone og med barn og hans bror. Wow. Åh, det er freaky det her. Jeg forventer hele tiden, at jeg skal skyde. Bare sådan et sidste skud. Vi har øvet det en del gange, kan man sige. Og det er ikke gået så godt andre gange. Med de der, hvor man skulle hjælpe en. Der er tyskere i skoven nu. Tror jeg. Man kan høre dem råbe. Og det er lidt spændende. Bær over med mig. Oh. Hey du. Jeg snakker færdig. Nu bliver det skudt. Ja, prøv at sigte. Fik ham. Er der flere? Jeg tror, jeg kunne have fejlet der. Wow, han ser forfærdelig ud. Vil du være med? Igen? Nej, det er okay. Kom og sig hej. You always looked out for me, Paul. Kom ind. And I reckon you did today. Because there's only one person going on that long march. And that's how the brothers beside you. Ja, der er du. Hvor er du så? Nå. Nå, det er slutningen af spillet. Jeg er færdig med spillet. Jeg spiller... hvad hedder det? Syvkabale. Nå. 2000. Yeah, Birgitta, ud! Vi ser slutningen! Satan. Godt forslag. Men han overlevede, ikke? Jeg får det ikke med. Hvor det går ind. Gentlemen. Kan jeg vide, om det kan slutte dårligt? Kan jeg vide, om vi kan få en dårlig slutning? Det tror jeg ikke, vel? Sådan, hvor vi ikke redder ham. Hvor vi skyder vores ven i stedet for. Er det Sergeant Douchebag? Som faktisk ret cool, åbenbart. Wow, jeg færdiggjorde det her i 2 sittings. Og lige nu har jeg spillet det i 3 timer og 10 minutter. When my son asks what I did, I'll tell him I fought with the first. And that crazy bastard Pearson. Det her var et rigtig godt spil. Det var ikke det bedste, men det var rigtig godt. Jeg tror, det sidste sådan vanvittige sådan... If you're ever in Chicago, get there. Or you maybe I'll surprise you in Longview. Var det det sidste Call of Duty, der havde en helt vanvittig singleplayer der? When they captured us. Det kan jeg ikke huske. Wasn't just our freedom that they took. No. Even though we were together. We were alone, looking for any way to survive. Han talte om livet i lejrene. You could have gone home a hero. No. Why'd you come back? I saw that life. Just couldn't live it. The Black Ops 3, det tror jeg, det var det, der havde vild historie. To the end. Var det ikke? Hvor man var inde i ens hjerne på et tidspunkt, hvor det begyndte sådan at vende på hovedet, og sådan noget, verden begyndte at folde op af. Det var vanvittigt. Jeg tror, vi er færdige. Er vi ikke? Det var en slutning i modsætning til Battlefront i det mindste. Nå, okay, lige meget. The dream was different last night. This time we made it home. Hvad? No. Hans bror. I can still hear the wolves, Paul. Sometimes I still see him coming. But you showed me how to fight him. So this belongs to you.
because the sacrifice you made taught me that a hero will risk it all to save his brother. And you'll always be both to me. Aww. Meget klassisk historie, men det fungerede det her. Det havde lige tankmissionen, den famøse tankmission, som jeg synes var sindssygt dårlig. Men ellers var det her et godt spil. God action, god variation. Og det var det. Tak fordi I gad at kigge med. Jeg ligesom vi kan skippe det her. Jeg ved godt, det er dårligt stil at gøre, men... Men hvor hvad? Dot, dot, dot. Okay, jeg kan ikke springe derover. Kan jeg? Jo, det kan jeg godt. Det kan være, der noget efter. Så, lad os se. Når jeg siger continue, hvad sker der så? Er vi så meget færdige? Det tror jeg, vi er. Om vi ryger tilbage til startskærmen. Det var det. Lad os gå ud til... Er der overhovedet en menu? Det er der ikke. Så det var det. Rigtig mange. Tak for... Gitte står og kigger. Så, tak fordi I gad at kigge med. Det var den serie. Jeg håber, I kunne lide den. Jeg håber, I var underholdt. Jeg håber, I vil give den her video et like. Og så ses vi... Skriv ned i kommentarerne, hvad I synes, jeg skal spille næste gang. Jeg håber, jeg har fundet ud af det, når den her video udkommer. Det håber jeg sådan virkelig. Men ellers så skriv ned i kommentarerne. Jeg tager imod alle bud. Og også på, hvis, lige meget om det er serie eller ej. Hvis der er et eller andet spil, I bare vil se mig livestreame eller andet. Skriv ned i kommentarerne. Jeg tager imod feedback. Så endnu en gang, rigtig mange tak for at kigge med på den her kanal. Det betyder virkelig meget for mig. Og jeg synes, det er mega fedt at lave videoer til jer. Så det var det. Det var et godt spil, Call of Duty World War 2. Det var en god singleplayer-del. Fedt. Trods tankmissionen. Vi ses alle sammen. Ej. Tak, Birgitte.